Hej, Christoffer. Hej, Mads. Jeg har lige tabt i æsel igen. I æsel? Jeg taber altid. Jeg føler mig faktisk som et æsel. Som et æsel? Altså sådan en, der siger i-åh. Ja, i-åh. Du er god til at sige det. Ja, men nu føler jeg mig ikke bare som et æsel. Jeg lyder som et æsel. Jeg dur ikke til noget. Ej, Mads, rolig. Det er slet ikke så slemt. Fordi det er påske nu. Og påsken begynder faktisk med, at Jesus rider ind i Jerusalem på et æsel. Et lille æselføl, der sagde i-åh. Hvad? Hvorfor ikke en stor og stærk hest? Det vil jeg da gøre. Jamen, fordi Jesus allerhelst ville bruge et æsel. Man behøver faktisk ikke være den sejeste i hele verden, der vinder hele tiden, for at Jesus han kan bruge dig. Ej, Christoffer, det tror jeg ikke på. Jo, den er god nok, Mads. Og selvom jeg er præst, så er jeg nok også lidt ligesom et æsel af og til. Præsten er et æsel. Præsten er et æsel. Præsten er et æsel. Ja, du kan nok, Mads. Men det er faktisk helt rigtigt. For det er netop pointen med påsken. At Jesus døde for at redde alle os æsler. Alle os, der ikke altid er så seje og ikke altid lykkes med det hele. For Jesus brugte et æsel. Og derfor kan han også bruge dig.